Her er et eksempel, hvor en ung mand på 18 år, han skriver, at han er træt af at være jomfru, og han tænker meget på sex, men han får det dårligt, og han får ondt, når han tænker på sex. Mit Assist er en rådgivningsplatform, primært rettet mod drenge og unge mænd i alderen 15-25. Han kan ikke gå mere end 2 dage uden at onanere, men samtidig så vil han rigtig gerne have sex, så han overvejer, om han skal voldtage nogen for at få sex. På Mit Assist, der har vi et ungeforum, vil jeg kalde det, hvor man kan skrive ind, som har et spørgsmål, og så er det de andre unge, der svarer på det ved at give det, vi kalder det assist. Her har vi så en dreng på 22, som svarer, at man måske lige skal tage en slapper, fordi voldtægt er nok ikke lige vejen frem, og der er mange andre på 18 år, der også er jomfru, så det er ikke jordens undergang. Man kan også vælge at få en voksen rådgiver til at give et svar. Dem kalder vi coaches derinde, men der skal man selv bede om det. De voksne coaches, de blander sig ikke, medmindre de unge selv har bedt om det. Og det er egentlig et meget typisk eksempel på et svar, fordi de er rigtig gode til ligesom at støtte op om hinanden og sådan sige, okay, ro på, det skal nok gå, der skal nok findes en løsning. Og samtidig kommer nogle rigtig konstruktive svar til hinanden. Vi kalder det assists og coaches, og det gør vi, fordi at det har vi fundet ud af via en fokusgruppe med drengene, at de vil gerne have det hed assists og coaches, i stedet for, at det hedder råd og rådgiver og rådgivninger. Fordi det taler mere til dem, det taler mere deres sprog, så det er ud fra en gamification-tankegang, at vi har lavet det på den måde. Vi har lavet en rådgivning henvendt primært til drenge, fordi at det er vores erfaring, at pigerne de fylder rigtig meget på de forskellige rådgivninger, både vores egne, men også de andre rådgivninger, der er landsdækkende. Det betyder også, at de nogle gange kommer til at tromle drengene lidt, så drengene ikke har lyst til at være der. Og derfor vil vi gerne lave et site, som var henvendt til drengene, så de ligesom havde et sted, hvor de kunne få lov at være drenge, og de kunne få lov at have de ting, de nu har, og stille de spørgsmål, de nu stiller, i stedet for at pigerne kommer ind og tager det hele. Dem, der er blevet skruet op, dem, der er relevante. Der er nok lidt sådan en kultur i samfundet omkring, at drenge de skal kunne suck it up, hvis de møder nogle udfordringer. Man taber ansigt, hvis man viser, at man er sårbar, eller viser, at man er ked af det. Og det er det, vi gerne vil prøve at komme lidt til livs ved at skabe det her site, hvor der faktisk er plads til, at man kan være ked af det over, at man har slået op med sin kæreste, eller hvad det nu måtte være. At der ligesom er plads til det også. Plads til at være følsom.